Jeg vil vise, hvordan man tegner sumkurve og bestemmer kvartilsæt for ugrupperede observationer med TI-Nspire-CAS til iPad. Jeg åbner Nspire og vælger lister og regneark. Jeg skal lave kvartilsæt for højderne af elever på en skole, og jeg har fået data opgivet i intervaller af 10 cm. Jeg opskriver intervalgrænserne i hver af de første 2 kolonner. I første række skriver jeg intervalgrænserne for det interval, der ligger umiddelbart under mine første datapunkter. I række 2 opskriver jeg det første interval med egentlige datapunkter i. Nu markerer jeg felterne og lader selv TI-Nspire udfylde resten. Det gør jeg ved at trykke på udfyld og trække ned i felterne. I næste kolonne indsætter jeg intervalhyppigheden, det vil sige hvor mange datapunkter ligger der inden for hvert interval. Eksempelvis er der 71 elever, der er mellem 91 og 2 meter høje. I fjerde kolonne indskriver jeg frekvensen, det vil sige hvor stor en andel af det samlede antal elever ligger inden for hvert interval. Den finder jeg ved at vælge hyppigheden og dividere med summen af hyppigheden, det vil sige hvor mange observationer er der i alt. I femte kolonne indskriver jeg den kumulerede frekvens. Det første tal er 0, og de efterfølgende tal finder jeg ved at lægge tallet i cellen ovenfor sammen med tallet i cellen til venstre for. Resten af cellerne i kolonnen får jeg Nspire til at udfylde ved at trykke på feltet, trykke udfyld og trække nedad. For at få vist data som decimaltal i stedet for brøker, trykker jeg på indstillinger og vælger beregningstilstand til tilnærmet. Nu indsætter jeg en ny side med grafer. Jeg vælger værktøj, grafindtastning og punktplot. Som x-værdier vælger jeg min øvre kvartilgrænse, og som y-værdier vælger jeg min kumulerede frekvens. Jeg går nu tilbage til værktøjer, vælger Vindue Zoom og vælger Zoom Data. Jeg vil nu forbinde mine datapunkter til en sumkurve. Det gør jeg ved at vælge værktøj, geometri, punkter og linjer og linjestykker. Jeg forbinder datapunkterne ved at trykke på det første punkt og det andet punkt. Herefter skal jeg på ny vælge linjestykke for at forbinde punkt nummer 2 med punkt nummer 3. Sådan fortsætter jeg, indtil jeg har fået tegnet hele min sumkurve. Nu vælger jeg grafindtastning funktion. Jeg indtaster en funktion, der hedder f1 af x er lig med 0,25. På samme måde indtaster jeg en funktion, der hedder 0,5 og 0,75. For at finde skæringspunkterne mellem sumkurven og de 3 funktioner, vælger jeg geometri, punkter og linjer og skæringspunkter. For at finde det første skæringspunkt, trykker jeg først på linjestykket og så på grafen. For at finde det andet skæringspunkt, skal jeg tilbage til menuen og vælge skæringspunkter, så trykke på linjestykket og så på grafen. Herefter kan jeg ved at klikke på et af punkterne 2 gange få koordinater og ligninger frem. Ved at klikke på et punkt 2 gange kan jeg få punktets koordinater frem. Dette gør jeg for de 3 skæringspunkter. Skæringspunkternes x-koordinater angiver kvartilsættet. Kvartilsættet for elevernes højder er således første kvartil 168, andet kvartil eller medianen 178 og tredje kvartil 189.